Hej sammen, velkommen til den video i dag, der skal 112 operator igen. Du er nødt, jeg ved ikke, hvad det der. Chest pain. Special. Okay, pain and comes. Okay. Start. Jeg har en stor krop. Stort område. Det glemte jeg lige. Jeg glemte, jeg havde sådan et stort område. Start. Ja, så er det startet. Der er et brand. Jeg har en brandbil. Gå derned. Hernede. Truck Overlord. Jeg har en patruljevogn der. Den her patruljevogn kan køre det op. Fire in the park. Ja, så kan vi køre ham op. Ja, tykker den public. Har jeg nogen lille patruljer til? Han er bare langt væk. Meget langt væk hernede. House on fire. Han. Sådan. Officer down. Shit. Kører en ambulance derop. Hvor der er en ambulance? Hvor der er en ambulance? Der. Den er bare meget langt væk. Kører op. Ja, så kan jeg køre ambulancen derhen. Water tank refill. Hernede. Jeg kan putte ham her. Ja, der kan. Jeg skal ham der derop. Der bliver virkelig skudt for. Ja, der er en betjent nede. Rex? Mad driver, hvorhen har jeg? Han kører på nødt til at køre derned. Ham her, han bliver nødt til at køre derned. Ambulancen, han bliver nødt til at køre derned. Lige først. Jeg er i gang med at finde en hel politivarevogn dernede. Så. Ja. Incident her fire alarm. Shit. Jeg har. Alarm. Ja. Job. Shoplifting. Med driver.
Her med en child, der kan jeg køre en motorcykel derude. Og en motorcykel mere. Og en bil derude. Hernede. Jeg har en award. Der, så kan ambulancen på den. Her er speeding. Her er fire alarm. Her speeding. Tanker dernede og holder derop. Heroppe. Der måske har jeg en læge nogle steder. Der har jeg her. Jeg kan putte lægen derop til. Jeg kan putte ham der derop. Derop. Så kan jeg putte her, der kan jeg putte den der derhen. Der kan jeg putte den der derhen. Og den der derhen. Her kan til den. Ja. Du kan gå derhen, den her brandbil, den her brandbil kan gå derhen. Der kan køre ham. Jeg er nødt til at køre derop. Hernede, jeg kan køre dig derop. Hernede, køre dig derop. Der skal vi holde på stationen, så kan jeg køre dig derop. Speeding, der har jeg tror, han kan køre derop. Ja, han kan køre derhen. Ambulance. Op. Hernede. Ham her kan jeg køre dernede. Jeg har en læge, der kan køre derhen. Heroppe, der har jeg en politi. Jeg kan køre deroppe. Fuck. Kør derhen. Der har jeg en lægepatrulje der lige kan køre der. Herhen, der har jeg lige en brandbil. Hvor han har en brandbil her, det kan køre der. Vehicle theft. Der har jeg en. Hvor har jeg en læge? Der har jeg helt herhen på deroppe. Her er han speeding. Der har jeg en ledig patrulje. Her på derhen. Det er en motorcykel. Jeg vil give mig for. Ja, motorcyklen på derhen. Polititransport. Jeg gør ham derhen. Out of water. Okay. Det her, det er virkelig kaos. Men hvis jeg kører ham der derop. Det er det virkelig stressende. Når man har sådan et her stort område, fire unit needed. Kør den ud af. Så var der et opkald her. Der er en betjent i. Nej, der er faktisk en betjent i der.
der. Han har snart anholdt ham der. Ja. Det her ikke, det er virkelig stressende. Så skal vi herned. Sådan. Så skal vi herhen. Der skal jeg ikke så meget lige nu. Lavparty. Party host. Han er gammel for en bøde. Nej. Okay, der sker ikke noget lige nu, lige når det. Jo, lidt, der sker det sikkert ret meget. Ja. Nu er jeg bravende på det. Jeg er sikker på, at det måske derovre. Nå, Junior Week. Ja, dead. Injured. Objective complete the contact. Okay. Email. New vehicles. Den der unmarked police car. Det ved jeg godt. Jeg kan få en markeret politibil nu. Eller umarkeret politibil hedder der. Okay, hvor er den umarkerede politibil? Skal jeg købe den her eller hvad? Skal jeg gå det til en umarkeret politibil? Hvordan får jeg en umarkeret politibil? Unmarked police car der. Jeg tror, jeg skal have en mere unmarked police car. Sådan. Her, han kan de skal have rifler, de der to. Sådan, så civile politibilerne er rifler. To biler, han er lige derhenne. Hvor er en civil politibil? Heroppe, jeg har en læge lige her, der kan køre deroppe. Der er ild. Burning building. Her er noget hardtøj. Så sætter vi den der derhen. Herhen. Hit and run search. Jeg kan putte den der læge derhen. Så kan jeg putte civilbilen derhen. Hit and run victim. Og en læge kan jeg putte derhen. Der kan jeg putte den her læge. Deroppe hernede, der kan jeg putte den her læge hernede. Heroppe, der har jeg en betjent her, der kan køre deroppe til shoplifting. Her er noget twisted angle, der har jeg egentlig der kan gå derhen. Heroppe, parking violation. Har jeg ikke en motorcykel der har jeg der. Jeg kan køre deroppe. Sådan. Herhen, bad driver. Der har jeg en patrulje
Der er en patrulje, der kan køre op. Der er en patrulje, der kan køre op der. 112, what's your emergency? Where are you? Could you be more precise about the location? I guess you could localize it by the smoke, but it's quite difficult. I think you should invest in one. We've just learned about a major I'll send the fire brigade immediately. Jeg har ikke tid til det her snakke. Vi skal have en tank derud. Vi skal have en gruppevogn deroppe. Jeg skal også have en læge dernede, jo. Jeg har en brand der, en brandbil der. Hernede der har jeg en brandbil her, der kan køre derhen. Her der har jeg en læge her, der kan køre derned. Heroppe der har jeg en... Her der har jeg en... Der kører derned. Her. Der har jeg en patrulje der, der kører deroppe. Her, der har jeg en patrulje lige der. Der kan køre deroppe. Her, der har jeg en patrulje der kan køre deroppe. Her. Der har jeg den her, der kan køre derhen. Her, der har jeg en hernede, der kan jeg køre ham deroppe. Hernede, der kan jeg køre ham deroppe. Der kan køre civilbilen deroppe. Og ham der kan jeg køre derhen. Fuck. Kan jeg ikke til det? Nu har jeg en bil, der har jeg der kan køre deroppe. 112, what's your emergency? Who? What's the address? Who are you? Please, calm down. I don't think that can be her. I think it's highly unlikely she would just show up. I'm sending the police immediately. Stay calm, ma'am. Don't let her know she's been spotted. Sure, thank you. Goodbye. Standing by. On my way. Ready for next case. Heroppe, der kan jeg sende en brandbil i. Her. Der kan jeg putte... Der er en politibil der, der kan køre der. Det kan bare lige ham der derhen. Hvis en child nu, der kan køre cyklen hen. Og har jeg en her, der kan køre derhen. Herhen, der har jeg en lægehelikopter, der kan køre hen. Speeding, så kan jeg putte ham der derhen. Herhen på en building, der kan jeg putte ham derhen. Her, der kan jeg putte ambulancen derhen. Kan man også se major fire. Herhen. Der har jeg en patrulje der. Og en ambulance der. Herhen, der kan jeg putte den. Der kan jeg putte. Har jeg ikke en læge her, jeg kan putte derhen. Her har jeg ikke. Jeg har en læge. Jeg kan putte den her læge derhen. Til heart attack. Her der kan jeg putte den der derhen. Heroppe der kan jeg putte sådan her derhen. Herhen der kan jeg putte den her derhen og den der derhen. Og så kan jeg putte den her derhen. Heroppe der kan jeg putte brandbilen dernede. Heroppe der kan jeg putte en motorcykel. Jeg har sådan et sted. Ja.
Brændalarm. Hvorhen er brændalarm? Jeg kan ikke finde brænder. Deroppe, så kan jeg få den der deroppe. Heroppe. Burning building, der kan jeg få den der dernede. Her. Der kan jeg få hunden derhen. Burning building. Der kan jeg få den der derhen. Der skal også den er vi kommer ambulance. Heroverhen, der kan jeg putte den der derhen. Heroppe, der kan jeg putte den der derhen. Herhen, der kan jeg putte den der derhen. Sådan. Der er godt nok meget kaos. Cyclist by car. Her, der kan jeg køre den der ambulance der. Og den der derhen. Herhen, hit and run, så kører jeg en ambulance. Ja. Ham her kan jeg køre derhen, ambulance, jeg kan putte læge her, jeg kan den derhen. Brændalarm. Jeg kan putte den der derhen. Unconscious person. Herhen. Jeg kan køre ham der deroppe. Jamen der kan jeg køre op deroppe. Herhen. Jeg kan køre ham her og heroppe. Og jeg har en politibil her, der kan køre deroppe. Herhen, der har jeg et car-accident, der kan jeg køre ham deroppe. Det er lidt kaos, det her. Så hvis man kigger på kortet, så kan man se, hvor meget kaos der faktisk er her. Politiunit 9, han er der snart. Nu bliver han anholdt. Sådan. Hvad? Så sker der faktisk ikke så meget. Politibetjent. Men han er der faktisk snart, ikke? Så sker der faktisk ikke så meget. Han er ikke om. De er anholdt. 24 minutter lang metro faktisk. Så ja, der sker faktisk ikke så meget på kortet. Der sker faktisk ikke noget. Hvad er de opkald, jeg har den? Nu kun. Jeg har faktisk her burning building kun. Så er jeg ham derovre.
Ready for next case. Sådan du. Promoted. Er der nogen injured? Det er der faktisk ikke. Der er 11, der er kommet i fængsel. 20, der er en, der døde. Fire in the woods. Okay. Hvor er det der med hende? Jeg ved det lidt længere nede. Major fire. Jeg tænker, det er alt for den her episode. Jeg kan bare lige læse det om mere. Do a job. There's a mirror. I have a great right already doing the job. I can't be on my family sleepy. There's a murder running around the sea. I can't bear the fart. Han mener han. Jeg laver jo mit arbejde. Okay. Så det er alt for den her video. Husk at like og subscribe for videoer som den her. Hej.